Jeg er som leder blevet udfordret på at være tålmodig og sætte på mine hænder og lade andre komme ind i feltet i forhold til at være med til at udvikle ting. Over en 3-årig periode har Nyborg Kommune og Syddansk Universitet arbejdet tæt sammen om et lederudviklingsprojekt, hvor ledere og medarbejdere sammen skal optimere læring for folkeskoleeleverne. Projektet hedder Elevcentreret Ledelse og består grundlæggende af to elementer. Et masterfag og et aktionslæringsforløb. Først tager lederne et masterfag i strategisk pædagogisk lederskab. Her udvælger man et tema, som man gerne vil arbejde videre med. For eksempel har Karen Rasmussen, som er leder på Vibeskolen, arbejdet med at motivere de fagligt stærke elever, så de kan blive endnu dygtigere. Anden del af projektet er et aktionslæringsforløb, hvor man bygger bro mellem uddannelsens teori og skolernes praksis. Hver leder kommer igennem to aktionslæringsforløb, hvor man arbejder med sit tema på nye måder. De arbejder sammen med forskellige medarbejdergrupper og får inspiration fra forskellige eksterne facilitatorer. Målet er, at ledere og medarbejdere sammen har fokus på udvikling af elevernes læring. Hvad er en leder? En, der bestemmer lidt. Og... ja, og sådan. En leder er en, som får skolen til at fungere, så en skolen virker. Kender du din leder her på skolen? Nej. Projektet Elevcentreret Ledelse vil bidrage til, at lederne kommer tættere på eleverne. Undersøgelser viser nemlig, at meget ledelsestid går med skolens voksne frem for dem, det reelt handler om, nemlig børnene. Miguel Svane er viceskoleleder på Nyborg Heldagsskole, og han har arbejdet med at nå ud til børnene gennem alternative læringsveje. Er det ikke din livret? Jeg er i det her projekt kommet tilbage til det, som det hele handler om, det vil sige det, der foregår i læringsrummet. Og det, der foregår imellem lærerne og pædagogerne i Teams, i det her professionelle læringsfællesskab. Så bare det at inddrage... Og du projektet bliver... adskiller sig fra andre ledelsesuddannelser ved, at det kobler sig meget til praksis. Alle ledere skal udforme en udviklingsplan, som skal danne teoretisk grundlag for gruppernes praktiske arbejde i aktionslæringsforløbene. Hvad betyder det for, hvordan jeg skal udøve min ledelse? Jamen, man kan sige, at det geniale ved projektet her er, at vi kobler aktionslæring med den teori, som lederne har med sig fra deres masterfag. Vi tager afsæt i forskning, som viser, at det er utrolig vigtigt, at ledere og medarbejdere i fællesskab forholder sig til undervisningsudviklingen. Og det her co-creation kommer ind i spil, fordi det, at ledere og medarbejdere, og gerne sammen med andre, som tænker andre perspektiver og vinkler ind i sammenhængen, det, at man tænker sammen, gør, at vi måske får fat i nogle nye dele af undervisningen og nogle nye muligheder i den måde, vi undervisningsudvikler på. En central ledelsesmæssig opgave ved co-creation er at samle en gruppe af medarbejdere, som kan inspirere og udfordre hinanden på nye måder. Jo større diversitet i arbejdsgrupperne, jo mere dynamik kan man opnå. Man kan sige, at hvis man skal udfordre vanetænkning, så er det vigtigt, at man prøver på at interagere med nogle mennesker, som tænker anderledes end en selv. Og en vigtig erfaring fra projektet her har været, at når vi samler folk i rummet, som ikke arbejder sammen til daglig, så kommer der interessante ting ud. Det er der selvfølgelig en masse praktiske og logistiske udfordringer ved, men typisk så er det hele værd. Der er en kæmpe udfordring der i hele skolelederverdenen, at allokere tid og ressourcer ind i den pædagogisk faglige ledelse, som det her jo er. At facilitere gruppeprocesser er en kompetence, som lederne gennem projektet er blevet trænet i. Det kan gribes an på forskellig vis, og derfor er der hyret 3 eksterne facilitatorer, som er eksperter i facilitering. En psykolog, en designer og en skoleteoretiker. De skal gennem deres forskellige tilgange inspirere lederen til at facilitere en aktionslæringsproces. Det, der ligger i det, det er sådan set at styre en proces. Og det er det, jeg har ansvar for den her gang. Det er at skal styre den her proces, som vi har sammen her de næste 3 timer. Men vi skal også nogle gange tænke på... Karen Rasmussen er gennem projektet blevet trænet i rollen som facilitator.
Hun er blevet inspireret til ikke bare at være den, der tager beslutninger, men at være den, der faciliterer en proces, hvor man sammen med sine medarbejdere finder frem til svar på de spørgsmål, som bringes op. Selv i en travl hverdag, hvor der ikke altid er så meget tid at give af. Det er ikke mig, der skal finde på ting. Det er ikke mig, der skal komme med svarene. Men jeg skal skabe et rum, hvor der er andre, der kan komme med svar på, hvad er det egentlig, vi skal? Hvad er det, vi skal lave? Hvad er målsætningen? Det kan nemlig være en udfordring for mange ledere, inklusiv Karen Rasmussen, at være involverende, når tingene skal gå stærkt. Projektet giver plads til, at medarbejderne kan byde ind og bidrage med feedback og konstruktiv kritik til lederne. Jeg tror, det er en vigtig proces for Karen at slippe dirigentstokken. Ja, ja. For jeg tror, at Karen, som jeg har kendt hende de sidste 8 år, jeg har været på VIP-skolen, har været meget styrende og meget sættende projekter i søen. Jeg er som leder blevet udfordret på...